Lyt til Er der nogen podcast? Der, hvor du normalt finder podcasts. Fuck. Hey, Kasper! Hvor jeg hader det her. Jeg kan så høre nogen, der ruller et eller andet sted bag ved mig. Hvor er det nøjeren, det her. Godt. Hvis det er mig, der er på nu, så kan jeg fortælle jer, at jeg er på vej op ad trappen. Og der er sådan set er nogenlunde behageligt stadigvæk. Nu er jeg nødt til at vende kameraet. Nu går jeg ned ad gangen her, og det jeg er på vej op til nu, det er klokketårnet. Og her er så mørkt, og her er så klamt. Okay. Fuck. Okay. Alt herude til siden skal jeg ikke jogge på. Det her det er, hvad jeg har at gå på herop. Har jeg så klamt. Okay. Jeg går op under loftet nu, og jeg går balancegang på de her brædder. Nå, bare lige for at vise jer, hvordan det ser ud. Okay. Oh fuck. Nu kommer vi til en af mine absolut hadeting, når man går med sådan en kamera, og det er, alt ligner en horrorfilm. Og det vil sige, jeg skal vende rundt om et hjørne nu. Kom nu. Nej, der er kraftet mere det lort her. Fuck, jeg kan intet se her. Der. Sådan. Jeg er ikke engang. Det er først herover, at turen derop kommer. Heroppe. Fuck mig! Shit. Hvor jeg hader det her. Kom så. Og så er vi her. Så nåede jeg frem, og jeg tænker at starte hele ballet med at ringe med den her gamle klokke, fordi det var her pigerne blev hentet ind. Okay, de damer! Hvis der er nogen her i klokketårnet sammen med mig, eller her på Vrejlev Kloster, så betyder den klokke, at vi er klar til at kommunikere med jer. Giv gerne lyd. Jeg tror ikke, I har nogen idé om derhjemme, hvor fuldstændig ubehageligt klamt det her er. Jeg tænker lige at prøve at tage sådan en EMF-måler her. Bare lige for at vise jer den her. Holder den lige lidt væk, så den ikke går i kameraet. Hvis der er nogen heroppe, så det apparat, jeg har her i hånden, det kan I bruge til at kommunikere med mig. Hvis I går hen til det, så lyser det op. Fuck.
off. Ser nogen en skygge foran mig nu, derhjemme? I kan se det lys. Jeg kunne se det mørke. Fy for satan, mand. Det var sådan helt mørkere end mørkt. Åh, fuck, hvor klamt. Her er så ulækkert her, så det kan I slet ikke forstå. Hvis der er nogen her sammen med mig lige nu, så prøv at lave en lyd. Kom her hen til mig. I må gerne tage fat i mig. Hiv mit... Fuck, der var orb der. Men det var uden for vinduet her. Der var en orb uden for det her vindue. Uden for det her vindue. Og det var ikke mit lys her, der fangede den. Fuck mig. Jeg prøver altså lige at gå lidt længere ind her. Oh, fuck, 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 der var noget bag mig der. Nej! Fuck, der var noget bag mig der. Hvad skete der? Jesus Christ, mand, det var bare gulvet heroppe, det er sådan, det er meget sådan her. Prøv at høre. Sådan her lød det lige bag mig. Undskyld. Undskyld, hvis... At du blev bange, fordi... Der er vanvittigt mange orbs omkring dig. Altså, der er en nærmest hele tiden. Prøv at fortælle, hvad der sker. Orbsene går. Okay, der så jeg en selv nu. Ja, de er der. Ja, ja, ja. Hold da kæft. Gud. Ja, ja, jeg har set dem. Hvor er det fucked up. Jeg har aldrig set en orb før, i virkeligheden. Undskyld, hvis jeg gjorde jer forskrækket. Jeg blev bare forskrækket, da jeg hørte dig eller jer, der kom op bag mig. Nu prøver vi den her MF-måler igen her. Det her apparat, I kan se foran mig, der lyser, det kan I få til at blinke, hvis I kommer hen og rører ved det. Hvis I rører ved det her lys. Kom I bare hen og rører ved det. Det lyser grønt her. Jeg har det i hånden. Jeg har det. Mega. Pisse fucking stramt med at gå hen og kigge op ad den her trappe. Det skal I bare lige vide. Åh, hvor jeg hader det her. Prøv at se efter, om du kan komme helt op ad stigen. Eller bare sen op ad stigen, så du kan se. Kig op. Ja, jeg ved godt, det ikke er rart. Men der sker et eller andet deroppe. Prøv at se, om du kan se, hvad der foregår deroppe. Okay. Fuck. Okay. Det var bare... Jeg kunne simpelthen ikke højere op end det her. Hvad tænker I? Vi tænker, du er fucking sej. Altså, prøv lige at høre her. Folk, de skriver de sødeste beskeder, og jeg synes,
synes, du gør det så fucking godt. Og det gør du. Kæmpe respekt. Det er så sejt, altså. Altså det der med at være på loftet, på kirketårnet. Ja. Ved kirketårnet. Helt oppe i toppen. I bællerne mørke. Og der er kun én vej ned. Ja. Der er ingen flugtvej. Nej, nej. Kære venner, det er sidste chance. Jeg er nødt til at forlade jer. Så hvis I har et eller andet, I har lyst til at sige eller give jer til kende, så er det nu. Et bank. En krasse lyd, et eller andet. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi jeg måtte komme herop og besøge jer. Og velkommen tilbage. Tilbage, Kasper. Respekt, mand. Hvad så? Hvad oplevede du? Hvad du? Ja, før os igennem det. Banker hjertet lige. Ja, hjertet banker lidt. Ja. Ja, det gør det altså. Det er det der med, altså, ting ud af øjenkrogen, ikke? Jo. Og ting, der... Kulde og varme. Ja, ting, der er mørkere end mørkt, ja, i lokalet. Ja. Hvor man kigger ind i et eller andet, man ikke kan forklare. Ja. Altså, jeg havde på et tidspunkt deroppe, hvor jeg bare lige fløj sammen og skulle... Ja. Hurtigt væk. Oh, fuck. Fuck, der var noget bag mig der. Nej! Hvis man hører det der krassen i gulvet. Det giver sådan en knasende gruslyd, når man går på det. Ja. Og der stod jeg stille, da der var sådan en bag mig. Fuck, der var noget bag mig der. Undskyld, hvis jeg gjorde jer forskrækket. Jeg stod bare og ventede på, at en af jer sagde, prøv lige at kigge op af den der trappe. Ja, ja. Hvor jeg hader det her. Alt i den der lille grønne skærm derhjemme, skal I bare vide, det ligner en horrorfilm. Ja. Og det betyder, at hver gang du skal rundt om et hjørne... det er det alt, der snakker. Prøv at se efter, om du kan komme helt op ad stigen. Eller bare trin op ad stigen, så du kan se. Kig op. Ja, jeg ved godt, det ikke er ret. Men der sker et eller andet deroppe. Prøv at se, om du kan se, hvad der foregår deroppe. Jeg synes måske, at vi skal arbejde os videre nu. Ja. Mm-hmm. Ja, Trine. Nej. Hvad nu? Er det ikke ved at være nu? Skal vi ikke få revet det plaster af? Skal jeg gøre noget? Hvad også tænker fordi, I? Ja, men det er fordi, vi har, som vi aldrig har prøvet før jo, har vi en kvinde med. Ja. Og vi er på et nonnekloster. Primært nonnekloster. Og de her nonner her, kan jo godt af forskellige årsager have haft det lidt anstrengt med mænd. Kan du mærke, hvad det er? Ja. Hvad sker nu? Okay. Du synes, jeg skal gå derover. Jeg tror, vi er to, der synes. Så er det to mod en. For pokker da. Det her, det er altså... Nu spørger jeg lige så stille. Er her nogen? Er her nogen, så giv lyd? Et bankelyd, eller... Et fodtrin eller et eller andet, så jeg ved, at jeg skal i kontakt med jer. Jeg beklager, at jeg er bandet i starten. Det må I undskylde. Det gør jeg aldrig mere. Så er her nogen? Jeg kan så høre nogen, der ruller et eller andet sted bag ved mig.
prøve lige igen. Det kommer heroverfra. Er her nogen? Jeg kan høre et eller andet, der bevæger sig. Jeg ryster helt vildt nu. Det må jeg undskylde, jeg er simpelthen så pissebang. Jeg har mit pendul hernede i lommen. Hvis der er nogen hen ved trappen, og I gerne vil i kontakt med mig, så har jeg et pendul her. Og nu spørger jeg igen. Jeg skal lige have det til at hænge helt stille. Lige så stille. Sådan. Jeg håber, alle seerne kan se, at jeg har mit pendul. Det holder stille nu. Nu spørger jeg, om der er nogen. Og hvis der er nogen, så vil jeg gerne bede om at svinge det til højre. Er her nogen? Fuck. Fuck, fuck. Undskyld, jeg bander igen. Jeg kom til det. Hvis der er nogen, så får mit pendul til at stoppe igen. Der er nogen heroppe. Det er 100% sikkert. Hvem end der er heroppe, så vil jeg rigtig gerne i samtale med dig, fordi jeg vil der ikke noget ondt. Så vi prøver lige igen. Hvis der er nogen, så sving pendulet til højre. Damn. Nu stiller jeg mig hen derhen, hvor jeg tænker prævinden har haft kontor. Jeg tror, I kan se det derovre ad. Der er et vindue deroppe. Der har prævinden formentlig haft sit kontor i gamle dage. Og nu stiller jeg mig lige herhen og ser, om jeg kan få en samtale med hende. Det kan være, jeg skal synge salme. I østen stiger solen op, den spreder guld på sky. Går over hav og bjergetop, går over land og by. Kære prævinde, hvis du kan høre min sang, så giv dig til kende. Jeg ved der ikke noget ondt. Kære prævinde, er du her? Der er nogen her. Jeg kan altså ikke holde ud at være her. Der er nogen. Hver gang jeg siger, at der er nogen, så som om der kommer nogen op ad trappen. Kan I se det? Det er som om, der foregår noget her hen ved den her trappe. I kan se, det stritter op her. Trappegelænderet. Men det giver også ret god mening, for det var lige præcis her, hun havde sin... Altså, at der gik værelse over til... Nu skal I høre, vi har fået en rigtig god idé. Vi skal prøve noget. Nu kalder jeg lige op til Trine, fordi Kasper er på vej derover. Trine har fat i et eller andet nu, og hun gerne vil have noget kommunikation med. Og der har vi en metode, vi skal prøve. Nu prøver jeg lige at kalde op til hende. Trine? Ja? Ja? Kasper er lige på vej over til dig, fordi du har fat i et eller andet, og vi skal prøve at se efter, om vi kan få det til at kommunikere lidt tydeligere med os. Okay. Så Kasper kommer lige med noget, og så skal I prøve at lave en Ghostbox session. Mit hjerte, det banker helt. Vi skal bare vide det. Super klamt. Ja. Jeg tænker, at vi gør det, at vi laver en spirit box ja. Session. Ja. Hvor at du får spirit boxen i ørerne, så kun du kan høre det. Ja. Og så får du bind for øjnene også. Ja. Så du ikke kan hverken høre eller se andet end det her. Så du ikke bliver fristet til at høre noget, der ikke er der. Okay. Så stiller jeg nogle spørgsmål, og så finder vi ud af, om det giver nogen mening. Okay. Godt. Nu tager jeg den her. Ja, så du filmer mig, eller hvad? Ja. Okay, så tager jeg den her på. Tager du den der i ørene? Ja, tak. Godt.
Den der får du ned. Så skal vi lige have... Vil du have den prøv at høre, lad lige her en gang. I kan nok høre her. I kan nok godt høre. En spirit box. Skal jeg tage mit tørklæde ned over mig? Jeg tager dine briller. Okay. En spirit box kører over mange forskellige radiosekvenser. Og det betyder, at hvis vi får hele sætninger, så er det ret svært, for det betyder, at den skal ramme 4-5 radiokanaler lige i rap, der giver det samme sætning ud af det. Det giver mening lige om lidt. Så nu skal Trine bare høre de lyde, hun hører bagved her i den der. Kære Priorinde, eller hvem der end er her. Nej, det er mig. Lad mig spørge, Trine. I har nu mulighed for at tale med Trine. Først og fremmest, er her nogen? Og hvem er her? Birte. Birte. Hej, Birte. Tak, fordi du har givet dig til kende. Birte, hvad laver du her på klosteret? Birte, har du været... Ingenting. Du laver ingenting her. Har du været nonne, Birte? Har du været tjenestepige? Nonne. Fuck. Undskyld. Birte... Bange. Er du bange, Birte? Musik. Birte, hvad er du bange for? Musik. Er du bange for musikken? Genert. Det er også okay. Du må godt være genert. Men vi er her for at kommunikere med dig. Er du bange for musik, eller er du bange for lydene? Genert. Du er genert. Det er okay. Er der noget, du vil for... Kasper? Ja? Det er som om, det sidder helt vildt i mine fingre nu. Altså sådan helt, som om der er nogen, som om der er nogen, der forsøger at gå igennem mig. Jeg kan ikke forklare det, men det sidder helt vildt i min... Er de kolde eller hvad? Jeg føler mig ikke kold, men... Nej, nej. Det er helt okay. Jeg er lige her. Bare bliv ved. Jamen, det er ikke noget, det er ikke ubehageligt. Mm-hmm. Det er bare som om, at der er energier i mine fingre. Jeg kan ikke forklare det. Birte, er det dig, der rører ved Trine nu? Høje lyde. Ja, høje lyde igen. Hvad er det med de høje lyde, Birte? Jeg kan ikke. På grund af de høje lyde. Nej, jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke mere. Okay. Det er fint. Okay. Det er som om, der er... Det er fint. Bare stop. Må jeg tage det af? Ja, det er okay. Det er helt okay. Jeg føler simpelthen, at hele min krop er blevet en radiofrekvens. Ja, det er fint. Bare tag det på øjnene der. Wow. Jeg får virkelig hovedpine nu. Det her, det var fucking sindssygt, mand. Fuck, hvor var det sindssygt, mand. Prøv lige, kom her. Kom. Ej, hvor er du god. For helvede, mand. Okay. Ja. Der er lige nogle ting, vi lige... Jeg har fulgt med så godt, jeg kunne. Ja. Men jeg er der ikke. Og jeg kan ikke helt fornemme på samme måde, som publikum kan. Så hvad fuck skete der? Ja. Jamen, altså, for det første, så går jeg derop og fornemmer noget med det samme. Jeg kommer derop. Jeg fornemmer simpelthen, at jeg ikke er alene. Jeg føler hele tiden, der er nogen, der følger efter mig. Og
Da jeg så kommer op ad trappen, så går lidt ind i rummet, og jeg beklager meget, jeg er en spade til det der teknik. Det er virkelig... Ja, skide værd med det. Ja, det skal jeg nok lære. Men så fornemmer jeg simpelthen, at der er som om, at trappen ruller. At der er nogen, der ligesom ruller på trappen. Jeg kan så høre nogen, der ruller et eller andet sted bag ved mig. Fuck. Hvordan var det at slukke for sine sanser? Jamen altså... Jeg ved faktisk ikke, om jeg får sovet. Nej. Det var... Og få den der på, det er jo egentlig ikke på den måde svært i sig selv. Men jeg følte mig lige pludselig, som om jeg var en stor radioaktivitet. Ja. Altså, I ved det der med, at man kan få det der ude følelsesløshed ude i fingrene, hvor det bare ligesom bliver sådan citren, ja. En fornemmelse, jeg havde. Så følte jeg ligesom, om jeg kunne lette. Det er bare som om, at der er energier i mine fingre. Jeg kan ikke forklare det. Men Mikkel, prøv at høre, nu har... Både Kasper har været på en hånds, jeg har været på en hånds, og du er jo sådan set mesteren i hånds. Du har prøvet det rigtig, rigtig mange gange, og vi er så glade for dig, Mikkel. Og dine seere er så glade for dig. Men du skal også på en hånd nu. Ja. Ikke også? Ja. Du skal ned i kælderen. Jeg kunne ellers godt lide den her sådan rolle, hvor jeg sad her. Som sådan en anden spøgelsesflagmand og sendte også ud. Men det er ikke sådan, det Nu kommer de rigtige prof til. Ja. Okay, så er vi i gang. Jeg synes, det er så nøjeren, det er. Nu er man her, nede i kælderen. En kælder, sort, sort som kul. Og jeg kan vitterligt ikke se en skid. Jeg kan ikke huske... hvordan tingene de er hernede, og hvad der er ved for en vej. Men... Åh, shit for helvede! Shit! Okay, jeg synes, jeg kan høre nogen, der bevæger sig. What the fuck? Er der nogen, der går rundt? Jeg synes, jeg kunne høre fodtrin. Kan I høre det her? Det lyder, som om der er et eller andet, der bevæger sig ned. Ej, nu stopper det! Er der nogen? Det knager og brager. Shit, mand. Jeg synes, der er en røvballe-energi hernede. Som i virkelig. Kan I høre det her? Der buller og brager hernede. Er der nogen? Behør her. Altså, jeg skal jo heller ikke stå i skyggen af de der to nye der skal outshine mig. Det kan jeg godt love jer, det kommer ikke til at ske. Men jeg er vildt imponeret over de to. Så jeg skal lige bevise nu. Altså, den her walkie. Er her nogen? Godt. Okay, jeg hørte allerede en lyd der. Og der, lige bag mig. What the fuck? Okay. Jeg hørte noget lige bag mig lige før. Som om, at der var noget vand, der... Jeg kan høre det nu. Kan I høre det? Hvis der er nogen, så er jeg kommet ned i fangehullet nu til jer. Eller det er jeg ikke helt. Jeg står og kigger på fangehullet. Det er lige der. Jeg står og lige ved at tage mig mod til at skal derind, fordi det er nøjeren.
Ja, lad os kigge på det. Prøv lige at se en dør. Altså, der er foderlem og hele lortet, ikke også? Goddag, mand. Fangehul. Okay. Nu går vi ind. Hej, hvis der er nogen herinde, så kommer jeg med kærlighed og ingen vrede. Åh, de der lyde der! Åh, fuck! Så står der lige et skelet der. Hey, Kasper! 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 Ah, hvad laver du? No, you did not! Kasper! Hvad gjorde I det her program? Nej. Kasper, for helvede, hvad laver du? Jeg tænkte bare, jeg ville... Du er så syg! Jeg har låst døren. Ja. Prøv at se, hvad jeg har taget med til dig. Jeg har taget rimpotten med. Og så er der lige en sidste ting. Mikkel, ja. Din lommelygt. Aflever. Hvor er I fucking crazy, man. Tak. Vi ses lidt senere. Ej, man, fuck. Hvad er det for nogle mennesker, der er kommet med i det her program, man? At det Kasper, I kan høre, der går derude, man. Ej, hvor er det nøjeren. Ej, hvor er det nøjeren. Så bliver jeg lige låst inden. Ej. Lige der er muren, som man siger er muret op og skal skjule den hemmelige gang, som søgt over til Børlum Kloster. Det er en gang, som nonnerne så gik indad og mødtes med munkene et eller andet sted i midten imellem Børlum og klosteret her. Hvis det skulle bygges i middelalderen med en tunnel, så er det et entreprenørarbejde, vi slet ikke fatter. Jeg er med på, at folk kan gøre vilde ting, når de er liderlige. Men at bygge en tunnel på 15 km, det tror jeg ikke på. Til gengæld, så tror jeg, der har været en tunnel, der er ført ud af klosteret i forbindelse med, hvis der blev angrebet eller sådan noget i bundoprør, så kunne folk flygte herfra og komme væk. Det er samtidig det sted, man siger, at de indemurede har været. Så lige nu står jeg i et fangehul, som oven i købet også er et sted, hvor de unge piger er blevet muret inden, når de kom galt afsted. Det er et sygt sted, det her. Det er det hele. Det er Nutella-lagkage af nøjeren. Der er 4 lag af død og nøjeren herinde. Så spørgsmålet er, om jeg kan holde det ud. Hvis der er nogen... Fuck. Ej, du kan også høre lyde! Der kan høre nogen, der går! Er der nogen? Åh, hvor er det nøjeren? Okay, jeg er lige nødt til noget. Jesper Teknik, er det dig, der går derude? Jesper? Ja. Er det dig, der laver lyde, Jesper? Er du 100%? Ja. Kan du høre det også? Kan du høre det, Jesper? Ja. Åh, hvor er det nøjeren, det her. Jeg kan ikke komme ud. Hvis der er nogen herinde med mig, inde i røverhullet, i fangehullet, så se efter, om du kan røre ved det lille røde lys, ved den lille kattelem i fangehulsdøren. Hvis du kan det, så får jeg en lyd, så ved jeg, du er her. Jeg prøver at sætte mig op ad den mur her. Hold kæft, hvor er det nøjeren, det der.
Lige nu, der sker der så meget herinde, og jeg kan ikke stikke af. Vores teknikmand derude har lige bekræftet, at han oplever de samme ting. Åh, ja. Og lige nu, der sidder jeg oppe af den mur, hvor nonnerne, de har gået igennem for at komme over til rave party med munkene. Eller blevet muret inde. Og jeg har det bare helt vildt nederen. Jeg har som om alt min energi er suget ud af mig. Er der nogen herinde? I fangehullet? Er der nogen nonner, der blev muret inde? Så lav en lyd. Jeg skal lige have fat i det her kamera ordentligt. Birte? Er du til stede? Birte, der var gift med en Thomas her på Børlo... Nej, undskyld. Her på Frejlev Kloster. Eller måske en nonne. En priorinde. Måske en fange. Er der en røver til stede? En morder? Er der nogen? Ja, hej Trine. Trine! Hej Mikkel. Er du okay? Jeg synes, det er lidt nederen det her. Ja, gør det. Det lyder eddermame nøjeren. Det lyder så nøjeren, du gør det der, Trine. Jeg synes, der er en spænding herinde, Trine. Bliv ved. Fuck! Der var et eller andet, der rørte min hånd hernede. Jeg kan ikke få kameraet derned. Jeg kan ikke få kameraet derind. Hvis I kan se noget, folkens. Jeg havde min hånd herinde, og der var et eller andet, der rørte min hånd. Ja, okay. Jeg blev bare sindssygt forskrækket. Jeg blev ædet på fucking hånden. Er der nogen dernede i hullet? Er der nogen, der rørte mig? Det må du meget gerne. Tak. Der var et eller andet, der rørte mig. Jeg havde hånden dernede. Jeg blev af på hånden. Det er det klammeste, jeg har prøvet. Fuck! Godt gået. Det er så godt gået. Kan du lukke munden? Okay. Nå. Okay. Jeg har svært ved at huske, hvad der skete, fordi de der highlights, de er så sindssyge. Okay, der er en rimpot, der stikker helt af. Ja, den stikker helt af derinde. Hold kæft, man. Wow. Hvor er det lukker der, han der, man. Hey, Kasper! Kasper! Åh, hvor er det nøjeren,
er det nøjeren, hvad er det nøjeren? Men det, der er, står som det vildeste for mig, det er to ting. Den ene, det var, at da jeg er låst inde derinde, så kan jeg høre nogle skridt ude foran. På den anden side af porten, eller af lågen, af døren der, ja. Og over kattelemmen. Og vi har sådan en aftale med Jesper om at holde sig, vores teknik, om at holde sig på afstand. Så jeg bliver sådan lidt, hvad sker der? Så jeg kalder på Jesper og spørger efter. Jeg ved godt, jeg bryder lige en tredje væg, der jeg spørger efter, om det er ham. Og så siger Jesper, nej, jeg oplever det også. Goosebumps! Er du 100%? Kan du høre det, Jesper? Ja. Åh, hvor er det nøjeren, det her. Så stikker jeg på et tidspunkt den her EMF-måler. Jeg prøver alt muligt for at få noget til at ske. Så stikker jeg den ned i hullet. Ned til Børglum Kloster. Til Børglum Klostergangen, hvor man så ligesom... Men du kan ikke komme derned. Du kan bare få en hånd derned. Ja. Og kameraet er for stort til at kan komme ind af sprækken. Så jeg kan ikke vise folk, hvor langt min hånd er nede. Men den er så langt nede, at den går ned bag muren. Ja. Og på kom med din hånd. Det, jeg oplever, mens jeg spørger, det er en hånd, der gør sådan her, der kommer ned fra mørket og gør... Nej! Jo. Fuck! Der var et eller andet, der rørte min hånd hernede! Jeg kan ikke få kameraet derned. Jeg kan ikke få kameraet derind. Ved hvad, skal vi ikke bare sige... Call it a day. Tusind tak for i aften. Hold kæft, jeg er træt oven i hovedet. Ja, ikke også? Helt vildt. Ja. Han er bare død. Tusind tak alle sammen. Hej. Hej.